Velkommen til Jysk Vindueskompagni Montering. Hej, jeg vil nu vise dig, hvordan du nemt monterer din nye energirude. Start med at afmontere de eksisterende glaslister. Hertil skal du bruge en hammer og et bredt stemjern. Start med at afmontere listen for neden. Hold stemjernet stramt ind imod glaslisten. Når glaslisterne er afmonteret, er du klar til at tage ruden ud. Det kan i nogle tilfælde være en god idé at være to til den opgave. Når ruden er taget ud, rengøres falsen og gammel glasbånd fjernes. Når falsen er rengjort, påklippes nyt glasbånd. Glasbåndet påklippes, så det flugter glat med kanten på karmen. I hjørnet afkortes glasbåndet med et skarpt stemjern. De 4 hjørner fuges med silikone, både for at tætne, men også for at tyverisikre. Inden ruden lægges i, placeres glasklodser i de 2 nederste hjørner. Når ruden er lagt i, justeres ruden med en bred spartel sideværts, så luften mellem karm og glas bliver ens i begge sider. Herefter placeres glasklodser i siden, i top og i bund. Nu er vi klar til at montere glaslisterne. I det her tilfælde har vi valgt at skifte de eksisterende glaslister med en ny glasliste, hvor vi forinden har påmonteret gummibånd. Start med listen i toppen. Glaslisten sømmes fast med rustfri stifter. Husk at klemme listen godt ind imod ruden. Alubundglaslisten monteres på de særlige plasklodser, som klemmes mod ruden og skrues fast. Alulisten placeres hen over plasklodserne og klemmes fast. Nu mangler du blot at montere sideglaslisterne. Du er nu klar til at lade sollyset og varmen slippe ind. De nye energiruder sørger for, at det også forbliver inden. Rigtig god fornøjelse.